Det var jalousi. Det var helt sikkert jalousi. Det hele startede fint. Vi havde det rigtig godt sammen. Vi var altid sammen. Nogen, der kaldte os kedelige. Jeg havde fuld tillid, men den var ikke gengældt. Hver gang jeg brugte computeren, blev den tjekket. Hver gang jeg skrev på mobilen, blev den tjekket. Hvis jeg strittede imod, så kunne det godt blive voldeligt. Spark, slag. Nogle gange var jeg ikke sikker på, om det var meningen, det skulle gøre ondt. Jeg var sikker på, at det var for at true. Jeg turde ikke sætte mig imod. Jeg ville jo ikke ødelægge noget. Jeg endte altid med at gå rundt med en ubehagelig fornemmelse. Men hvad skulle jeg gøre? Brød tavsheden.